MFB betyder rigtig meget for mig. Der er ting, der er vigtigere, men det her er en rigtig stor del af mit liv. Også fordi jeg også rejser med rundt omkring i landet. Grunden til, at jeg bliver ved med at støtte EFB, det er fordi, at i min terminologi, der er en medgang og modgang. Der er det altså ikke bare en tom floskel. Der er man med, og når det går dårligt. Det er netop der, holdet har brug for støtten, når det går dårligt. Det er sådan lidt en rutsjebanetur lige nu, men altså, der er altid næste kamp. Og vi gør det altid bedre næste kamp. Sådan er det bare.